Hej, mit navn er Lasse. Velkommen til Biler i Varde YouTube. Jeg skal teste de her to SUV-biler her. Den ene det er en Renault Bose Edition Kadjar diesel med automatgear mod en Nissan Qashqai Tekna Plus diesel automatgear. Begge to er fra 19 af. Begge to er 25 på literen, og begge to kan fås for langt under 200.000 kroner nu. Så det er langt under bilens nypris. Lad os prøve at følge med, og vi starter med Bose Edition herover. Renault Kadjar, super flot bil, især i den her Bose Edition. Den har bare noget elegance over sig. Når vi kigger på den her, så har den jo parkeringssensor for og bag. Den har de her flotte LED forlygter. Store alufæld, varme i forruden. Jeg synes godt nok, til 178.000, så får du eddermame meget bil for pengene her. Og jeg synes, den er flot. Helt vild. Prøv lige at, lad os lige prøve at gå ind for at kigge i den. Så går vi herind. Inden vi går ind, delleder i Bose Edition. Ikke noget elektronik. Det er helt gammeldags op og ned med hænder, her har jeg sagt. 4 gange elruder. Du har dine Bose-anlæg her, og det spiller altså rigtig, rigtig fedt. Det bliver jeg nødt til at sige. Men når du så kommer herind i kabinen, så er det er jo pænt og i orden det hele, men det virker sgu sådan lidt småkedeligt for mig i hvert fald. Men du har din farplot i rattet, du har din klimaanlæg herovre, gearstang, som ligner et eller andet fra, ja, jeg ved snart ikke lige hvad. Alt er forventeligt, altså det sted, som det regner med, at det skal være. Der er ikke noget, der overrasker dig. Der er ikke noget wow-faktor herinde. Det er det, jeg mener med, det bliver lidt kedeligt for mig. Men bilen her, den er som sagt 6 år gammel, og den er jo ret godt udstyret stadigvæk. 2 zoner klima, den har navigation. Kører du den ned i R, kommer bakkamera frem, parkeringssensor for og bag, som sagt her. Ja, trykker vi heroppe på, sådan der. Så har vi vognbaneassistent i sådan en bil her. Farpiloten er ikke adaptiv, det er en normal farpilot. Elektrisk håndbremse, sædevarme her, begge sider kun for, ikke noget i bag, i 2 zoner. Super fin bil, absolut. Skulle man have interesse i sådan en bil her og tænker, jeg har ikke lige for mange penge til det her, så kan jeg fortælle, med 0 kroner i udbetaling, så kan den erhverves for 2700 kroner i måneden. Så du er altså ret billig kørende på sådan en bil her. Og du får jo også til 178.000 en uhyggelig fed bil til meget, meget små penge. Men lad os tage og kigge på søsteren, eller fætteren, eller hvad man kalder det, Nissan Qashqai. Nu står jeg ved Nissan Qashqai'en her. Det er jo søsteren til den her Renault Kadjar Bose Edition. Det her det er som sagt den, der hedder en Tekna Plus. Begge biler koster 180.000 i runde tal. Begge biler kan erhverves med 0 kroner udbetaling til omkring 2700 kroner i måneden. Så du er jo utrolig godt kørende i begge biler her. Men den her, den vil jeg personligt vælge. Fordi her får du bare mere bil for pengene. Du får meget mere udstyr i den her, end du gør i den her. På trods af, at under motorhjelmen, så er det den samme bil, så køreoplevelsen vil den samme. I hvert fald, hvis du lukker øjnene. For når vi sætter os ind i bilen, så er det 2 meget, meget forskellige biler. Prøv lige at følge med her engang. Inden vi lige går helt ind i bilen, så synes jeg lige, vi skal drage parallellen også i forhold til Renault'en. Her får du stadigvæk også fuld LED forlygter. Du får varme i forruden. Du har parkeringssensor for og bag. Du har også store 19-tommer hjul, som du har over på Kadjaren derovre. Nøglefri betjening. Men det her er en, der tæller. Prøv lige at se her. I stedet for delledersæder, hvor det er manuelt frem og tilbage, her får du alligevel fuldledersæder her. Der er elindstilling. Der er memory. Du har vognbaneassistent herinde. Du har Bliss, blindvinkelsassistent. Men herinde, det her det er noget federe. Prøv lige at se, hvordan det ser ud i forhold til Renault. Det ser bare lidt mere moderne ud, lidt mere smart ud. Du har også 2 zoner anlæg herinde. Klimaanlæg, elektrisk håndbremse, navigation, bakkamera, som så er i 360 grader. Og bilen den kan selv parkere, hvis du har brug for det. Der er varme i stolene. Der er glastag. For mig er det her no-brainer i forhold til udstyr i hvert fald. Jeg synes, det her det er en smart bil. Du sidder godt. Det her det er da federe. Jeg synes personligt, at det er lækkert. Det er smart, og det ser godt ud. Så er vi tilbage ved udgangspunktet. Hvad for en bil man skal vælge, det er selvfølgelig helt op til dig selv. Personligt så har jeg valgt Nissan. Jeg synes, den er smartere. Jeg synes, den er mere sporty at se på. Den er bedre udstyret. Prisen er den samme. Få kilometer. Omkostningerne er også det samme i forhold til finansiering, hvis man har brug for det. Kadjaren herovre synes jeg også, at den er fin. Jeg synes personligt, udseendet er rigtig, rigtig flot på den. Indvendigt, der dør den lidt for mig desværre. Jeg synes, den er lidt for tam.
i forhold til det, som jeg gerne vil. Så hvis jeg havde pengene, så har jeg helt sikkert købt den her. Følg med på vores YouTube-kanal, hvis du gerne vil se flere videoer eller det her, hvor vi tester bilerne indvendigt og udvendigt, hvad vi synes og hvad de kan koste. Vi har mange biler på lager, så der er mange muligheder for at teste biler. Men hvis der er en bil, du gerne vil se, som vi tester, så kontakt os endelig. Ja, kom!